Færgen var på vej fra Nyborg til Korsør. Mens mange i disse tider modtager næser, så har DSB netop mistet en af slagsen. Færgen Dronning Ingrid har nemlig tabt sin bovport. DSB har brugt en god del af dagen på at finde den igen og få den bjerget. Uheldet skete kort efter færgen havde forladt Nyborg Færgehavn. Den 80 tons tunge bovport knækkede simpelthen af og forsvandt ned i det kolde saltvand. Ja, jeg troede egentlig ikke mine egne ører, da jeg hørte det først, for jeg synes, det lød helt grotesk. Men det var altså tilfældet. DSB har 2 tilsvarende færger sejlende på ruten. De vil nu blive undersøgt. Men hvad var egentlig årsagen til uheldet? Når porten er i sin åbne stilling, altså helt åben, så bliver den låst fast af sådan 2 stykker metal, der går i indgreb med selve porten. Og de skal så frigøres, før vi kan sænke porten igen. Og hvis den ene har hængt fast, hvad vi tror, så sker der altså det, at der kommer skævt tryk eller træk, eller hvad man nu vil, i selve mekanismen. Og så tror vi altså, at det er derfor, at den ligesom er hoppet ud af sit leje. Søfartsstyrelsen går nu i gang med at fastlægge helt præcist, hvorfor ulykken skete. Den skadede færge blev byttet ud med den mindre færge Sprogø. Sprogø har ikke samme togkapacitet, og det har skabt store problemer for de rejsende i dag. Der var nærmest tumultagtige scener på Nyborg station. Jeg har 3 kvarter indtil nu. Næsten en time, og det bliver mere endnu. Dronning Ingrid er sendt på værft i Fredericia og ventes først tilbage i næste uge. Der var ikke nogen mennesker, der kom til skade ved uheldet.